Alright, let's go, boys. Yeah, bruh. Hello guys. Hello. You wanna win this? Yes, of You course. only wanna win this? You don't wanna win this? Ramte jeg overhovedet en af. Flot. Gå efter. Run. Oh my god! Okay. Oh! Okay. Bare væk. Oh, what? Fik du ham? Nå, lol. Fuck. Det blev til lort, det blev noget lort, det der. Der er ikke nogen, der holder connectoren. What? Ja, what? Hvor er den henne? Har du lyst til at prøve igen, eller hvad? Åh, What? What? Jeg går top med. Hvad har han? Ja, der er ikke mere. Nice. Rip. Han er closer. Wait. Oh! Hvad skete der der? Jeg fik ham! Jeg er i chok! Ja, okay. Fuck, Okay. det er lige. Ja, godt. Jeg er godt lavet. Begge hop herover. Ej, det er også fucked up. Øh. Hey, Laus! Ja, men der er en ja. Men det kan man ikke. Kom og sig til mig, jeg står! Er I klar? Ja! Ja. Headshot!